3, 2, 1, så kommer jeg. Jeg tager lige et par billeder her først. Ej, det er sgu kunst, det her, du. Goddag, du. Goddag, og velkommen til. Mit navn er H.C. Hauge, og det er så Galleri Hauge, det herude. Og jeg er så lige ved at finpudse baggrunden på det her sådan oliemaleri. Fedt. Som er lavet med tynde laserende lag. Fedt. Og her er alle malerierne, alle kunstværkerne og alt maling, du bruger. Og... alt maling, ja. Ja. Cool. Og her så er det sammensat af ganske få farver. Sådan. Fedt. Og palet, og der er godt gang i det her. Der er noget vikingeskib og noget her. Ja, det er gerne sådan lidt inspireret af den nordiske tidsalder, altså den gamle vikingetidsalder. Eller sådan der. Fedt. Vikingetiden i det hele taget, altså nordisk stemning i det hele taget. Ja, fedt. Natur og den der rå fornemmelse, ikke? Og sådan, så hænger der lige et par ekstra store værker her. De står lige lidt på højkant der. De bliver sådan lige stillet sådan for at stå og tørre, så kan jeg tage sådan en skift mellem værkerne og så arbejde videre på dem, indtil jeg er tilfreds med dem. Så fedt. Og hvad har vi så her? Hvad er det? Det er en to valkyrier, som turede i det her gallerhorn, ja? For at tilkalde krigerne. Sådan. Ja. Eller også gør de det, og, når lyset vender tilbage, så solen står op. Sådan, cool. I den stil. Der, sådan. Det var sådan egentlig det, der var tanken med det. Fedt. Og så de to, de er jo så nærmest de er jo tvillinger på en måde. Ja. Også for at få rytmen ind i billedet. Der, sådan. Fedt. Og så har hun lavet meget mørk for at få lys ind bagved. En teknik, som nogle af de tidligere malere har brugt også. Cool. Hvad har vi så herovre? Her er jo nøgne damer, jo. Det er en badende valkyrie, som vil lige er fanget i hendes morgenbadning her sådan. Mm. Og her nedenunder der sidder mor og datter og deler nogle af de rigdomme, som deres mænd kommer hjem med sådan. Fedt. Cool. Og så herovre på væggen, der har du også nogle damer her, kan jeg se. Ja, det er også to valkyrier igen sådan, som sidder efter en hård dag på slagmarken, hvor de skal hente krigerne og sådan noget, så sidder de og hviler sig bagefter, sådan en velfortjent hvil med en gang jøde og sådan lidt. Sejt. Så. Og så lige den sidste år, der har vi også en krigerkvinde her og sådan noget, ja. Jeg kan se. Ja, det er faktisk det eneste, som godt kan have lidt altså nærmest en religiøse motiv over, så man kan godt fortsætte, det er Eva og slangen, og så har hun simpelthen enten gjort det af med Adam, eller også har hun simpelthen ved at gøre det af med slangen. Det er op til beskuerne at vælge. Så. Jamen tak for kigget, H.C. Ja. Vi løber igen. Velkommen. Tak.